Så opgave 10 her får vi får vist en lineær funktion f, og så får vi vist 4 figurer hernede, eller 4 funktioner hernede. Og så får vi til opgave, at vi skal gøre rede for, hvilken en af de her stamfunktioner hernede, som er stamfunktionen til f. Så vi finder forskriften for funktionen f, som er x plus 2. Så skal vi så finde stamfunktionen til den, eller forskriften for stamfunktionen til den, som bliver til en halv x i anden plus 2x. Så vi ved, at det er en andengradsfunktion. Og så kan vi allerede udelukke figurer 1 og 3. Vi kan også finde ekstremuspunktet, som er minus 2 og minus 1. Nej, minus 2 og minus 2 i den begge medier. Og det passer meget fint, fordi at heroppe i funktionen f, der skærer den x-aksen i minus 2. Så dermed så kan det egentlig både være figur 2 og figur 4, alt efter hvad k det er. Og vi har ikke noget k, så derfor så kan det bare være dem begge. Så har vi opgave 10.2. Det er en lignende opgave. Vi får givet en andengradsfunktion i stedet for, og så de 4 figurer hernede. Og så skal vi gå rede for, hvilken en af de her stamfunktioner, der passer til funktionen f her. Så kan vi så, vi ved så, at det bliver til en tredjegradsfunktion, som vi har her figur 1. Der er ingen andre, så vi kan allerede udelukke dem allerede her. Men hvis vi gerne vil være lidt mere sikre på det, hvis der nu for eksempel var andre tredjegradsfunktioner, så vil vi kunne finde ekstremuspunkterne. Og det passer meget fint her. Det er minus 1 og 3, og det passer fint med, at her der skærer den x-aksen i minus 1 og 3. Og indimellem er den minus, ligesom her, stigende, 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 minus, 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 stigende, stigende. Så ja, det er figur 1. Så har vi 10.4, som der er, at man skal integrere nogle forskellige funktioner, nogle ubestemte funktioner. Det gør vi ved, at vi bruger formlen her, x i ente. Når man så integrerer det, så bliver det til 1 divideret med n plus 1 gange x opløftet i n plus 1 plus k. Så i den første opgave her, bliver det jo bare til 1 plus, eller 1 gange 1 i, eller 1 gange 1. 1 gange 1 divideret med 1 plus 1 gange x opløftet i 1 plus 1 minus x plus k. Det bliver så til, stamfunktionen er så en halv x opløftet i anden minus x plus k. Det er egentlig meget det samme, man gør i de andre, i 2, 3 og 4. Så jeg tænker bare lige, at jeg kan lige prøve at tage 5'eren her, for det er lidt noget andet end de andre, fordi der er en brøk med. Men det er egentlig også ret simpelt. Når man dividerer noget med 1, her der er det så 1 divideret med x i tredje, så bliver det her i tredje bare til et minus. Og så skal man bare gøre det helt samme igen, integrere funktionen. Det bliver så til en halv x opløftet i minus 2 plus k. Og så i 6'eren her, så vil det, der kommer det lige, der sniger sig lige et x med herop, et minus x, altså. Men det er også meget simpelt. Man tager egentlig bare og splitter det op, så man siger 1 divideret med x i tredje minus x divideret med x i tredje. Og så går man egentlig bare i gang med at integrere det. Og det bliver så til minus en halv x opløftet i minus 2 plus x i minus første plus k.